Oh, Emil Rasmus på problemer, sender Skjetlatse afsted 2 mod 1. Han har Helenius med, Skjetlatse. Helenius ligger og klar. Helenius på tværs til Skjetlatse, og så bliver det lige for meget det gode for Niklas Helenius, der selvfølgelig bare skal få sat en bred ind og sidde på den der bold. Ja, jeg kunne også godt. Så var der mange, der spærrede øjnene op, da du valgte at prøve at finde Skjetlatse igen. Hvorfor sparker du ikke bare selv på mål? Ja, det er der mange, der siger. Der er nogle gange lidt for flinke flere måske. Jeg kan godt lide at lave en assist også, og jeg synes, David fortjente at lave mål i går, så han spillede en fantastisk kamp. Så det var egentlig lidt det, og det havde rent Barcelona, og hvis vi gjorde det til 4-0, så havde vi virkelig også taget tørre røven på AGF. Så det er lidt ærgerligt, at det lykkes, men ja, jeg kunne da godt se bagefter, at jeg måske skulle have gjort det selv. Men som David også siger, han troede, at jeg sparkede selv. Nu når jeg spillede tilbage, så skulle han også blive stående, så det var lidt misforstået for os begge side. Og som angriber må det også være en af de sjove kampe, hvor man får masser af mulighed og masser af rum at løbe i. Ja, absolut. Det havde vi også snakket om, at vi skulle prøve det bagrum at spænde rundt om midterforum. De vil meget gerne busse op og op og takle, og det gør vi rigtig godt. Og ja, jeg synes også, vi kan udnytte det fint og få os lavet 2 mål, så det var rigtig fint.